I dag der er det officielt 2 år siden, at jeg uploadede min sidste reagerer på TikToks. I har nævnt mig i video. Det tror jeg ikke sandt den hedder. Og i den anledning, der tænker jeg, du er. Så nu gør jeg det. Nu gør jeg det. Okay, der er faktisk ikke gået 2 år siden sidst. Prank, så er der bare ikke gået 2 år alligevel. Men det er længe siden. Man ved aldrig, hvornår der kommer en ny TikTok. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Man ved aldrig, hvornår der kommer en ny TikTok, som I sender. Jeg var lige inde og tjekke, hvad serien hed. Og det er der en grund til, fordi at hver gang, at jeg uploader en video med det her, så de næste par dage og uger, der bliver jeg bare tagget i alt muligt random. Så får jeg sådan 10 tags af den samme person, der tagger mig alt muligt mærkeligt. Så på den her måde, der bliver det sådan lidt mere naturligt tag. Sådan mere organisk. Se, jeg lavede her. Der er en, der tagger mig for 17 timer siden. Tugans ny subsound. Og der vil jeg jo lige bruge den mulighed til at gøre reklame på at begynde at streame igen på Twitch. Så kom ind og se mig, se mine vilde CS skills. Det her, det går ned i historien som en af de bedste flanks, gutter. Er vi klar? Til her. Nej! Fuck. Der er no way. Og udover det, så er jeg også begyndt at smide vodsene op på en anden kanal, der hedder Tugans Clips. Det er egentlig bare en gammel kanal, jeg brugte til clips, så... Men nu kommer der også vods. Jeg har lavet smidt et par vods op, og der kommer kun mange flere. Så hvis du misser en stream, så kan du bare hoppe der og med. Så ja, men nok acclaim. Skal vi høre min nye mulige subsound. Det var 27 sekunder. Jeg skal ikke have en 27 sekunders subsound. Man kunne godt bruge en sang. Vil du høre en? Det ville være meget rart. Okay. Okay, det er for smadret. Hvad fuck er det der? Okay, jeg ved ikke lige, om det bliver min subsound. Jeg tænker lige, den tror jeg lige, jeg skal tænke over. Den der, hvorfor var det Loki hårdt, det der? Okay, hvad Andy, han ved ikke, om man tag mig her. Gang Svinding 1964. Jeg skal være Svinding tag. Ja, okay, Svending. Ikke kom, hvad står der? Ikke kom på pladsen, var Pinus blastedog. Nu er jeg ikke den bedste til norsk, men jeg tror, det er noget om at skyde en. Og hvis han vil noget, så kan han bare fucking pull op, det mener jeg. Hvad fuck vil du gøre ved det, mand? Ja, hvad vil du? Det passer perfekt, det der. Og bare lige YouTube, det er en støvsuger. Det er ikke en pistol. Jeg har faktisk aldrig fundet ud af, hvad den hedder bruges til. Fordi det er sådan, skal man sætte den sådan her, eller, jeg ved ikke, om man skal bruge det, altså. Det er lidt bare sådan en blaster, sådan man holder fucking teknik. Det er lidt en teknik, der. Ej, hvad er det der? Nå, det er Michael Linnet. Nej, undskyld Michael. Sorry, jeg hatede på dig. Okay. Det er okay. My first love wasn't a girl. Hvorfor har du tagget mig i den der? Det er bare ham, der spiller FIFA. Ja, fedt. Det er du god til, bro. Hvorfor er jeg blevet tagget i en Sunset-reklame? Hvorfor ham der på hovedet? Jeg går ned ad gaden, ser en Sunset. Ja, nej. Tag af furry 5, bro. Nej. Hvorfor starter de alle sammen på mute, du er det irriterende? Undskyld, Michael. Hvad var det, du sagde? Nå, okay. Yes. Hvad er det her? Nu, han har gjort det igen. Bro. Og igen. Og igen. What the fuck? Okay, hvorfor er der så mange, der har tagget mig i den her? Hvad sker der? Sidder og spiser chips 1:30 om natten. Og ser Tugans 1:30 om natten. Okay, den aften, mand. Sådan. Det er fandme i orden, det der. Kom nu lidt. Antonio Topgaard. Varmt navn. Jødt. Sidder og spiser chips. Jeg bliver lige nu... Hvorfor bruger du... Den her, den kan jeg ikke redde dig fra, Antonio. Hvorfor bruger du toiletpapir til din chip? Du behøver jo ikke at tage dem alle sammen ud af Pringles. Du kunne bare have... Hvorfor er der en med julemanden? Hvad er det? Det er også for Michael. Hvor mange TikToks laver han lige, mand? Øj, han er begyndt at redigere i dem nu. Eller putte sådan nogle filter på. Jeg er ikke helt med på, hvad der foregår her med... Okay, hvor mange har han lige lavet med FIFA? Hvorfor starter de uden lyd? Hej, i dag skal jeg teste æbler fra McDonald's.
Nu må vi se, hvad de smager. What? De smager faktisk fint nok. Dem giver jeg... Hvorfor blinkede jeg? Hvorfor blinkede jeg? McDonald's. Nu må vi se, hvad de smager. Hvorfor skulle æbler fra McDonald's smage anderledes? Bro, skulle lige være sikker på, at vi også fik en smagsprøve. Var det dig eller mig, der skulle have taste-test? Og det kan ikke læse på mit fede ansigt. Hvad er det her? Som highlights of today. Hvorfor bliver jeg tagget i så meget fodbold? Nej, han har flere med sådan nogle filter. Hvorfor har han tagget mig? Jeg forstår det ikke. Top 5 CS2 player names this week. 2 player names this week. At number 5, we have double door refrigerators. For all my single door refrigerator users, why didn't you get a double? At number 4, we have Petite Femboy. Very common in the Counter-Strike space. If you know a femboy, tag him in the comments down below. And do What? not... Okay, bro. Dig en uge efter du har spillet gyserspil. Det er Michael igen. Hvor kigger han bare? De seje børn på 5M i virkeligheden. En Audi har lige overhalet mig indenom i alt for højt fart. Nu vil jeg konfrontere personen i lyskrydset. Beklager den hårde tone. Okay, fortæl ham. Lad lige være med det der. Ja. In a money pop shop for a living and baby gon' smell blood tread every minute roadway. When Okay. the people don't feel when I hit it every time I see a beat. I headed to the kingdom and nobody give a fuck about the roots. Either get a plums, I'm a two, I'm a cool, but making this no boo. Dem der i baggrunden, de ved slet ikke, hvad de gik glip af. Dem i baggrunden, de ved slet ikke, de lige gået glip af Masterpiece. De står på baggrunden og kigger på et eller andet fucking hus. Og sidder sikkert og tænker, nej, hvor er smukt ved den her sø. Prøv lige ved, hvor fanden. Hvorfor er der en baghave ved søen? Hvor er det her sted henne? Præcis, sammen. Jeg har regnet derud. Men de er alle sammen bare sådan nogle, det er bare alle sammen sådan dyre videoer. Even if you What? Nå, pas på! What the fuck er det her? Det hedder vi! Nej, det hedder vi! Det fucking hedder vi! Det er min bamse, det hedder vi! Fucking hedder vi, mand. Til dem, der ikke kender historien, så er det fordi, jeg så sådan en bamse på Amazon. Jeg blev scammet på Amazon. Hed vi, han var en scam. Men jeg købte sådan en bamse, der lignede den der kat der. Den her Elgato-kat. Ej, mit fede ansigt er i vejen igen. Den her, jeg købte en bamse, der lignede sådan den der på en prik. Og så fik det fucking det der. Sorry, hed det. Jo. Hvad sker der her? Som sagt, så er jeg jo lufthavnen. Det kan man... Hold da kæft, mand. Fucking det drip, det der. Det er jo fedt, det er koldt vejr, men desværre er det ikke mig, der skal afsted. Jeg skal kun lige ud og aflevere noget, så hjem igen. Sagt med åndfærd, man skal herud. Men ja, jeg er tilbage, det er koldt vejr. Vi ses derude. Shit. Så er det godt, du er klædt. Så er det godt, han er klædt på til det kolde vejr. Nej, Gang Svending har tækket mig en til. Nej. What do you all low-key watch when you all eat? Okay, jeg mener, Svending, jeg tager det tilbage. Hvad er det der? What the fuck? Fuck, det er klamt, det der. Nej. Fået en udfordring om at sige Oliver på en forelsket måde. Det Nej. Oliver. Nej. Okay, måske er det lidt for lang tid siden, jeg har lavet det her, fordi det kan ikke loade længere tilbage. Men i hvert fald, jeg skulle sige tak, fordi I taggede mig, men ja, tak fordi, at I som, jeg ved, det bliver en mærkelig video.